Yes, og vi skulle så tale om ost. Og sådan helt basalt, så måden du laver ost på, er at du tager mælk, og efter du har opvarmet det og dræbt nogle bakterier, så kommer du i sådan en kar, hvor du tilfører nogle mælkesyrebakterier for at få det til at koagulere. Men hvis vi skal kigge lidt nærmere på ost, både kemisk, så består ost jo hovedsageligt af sukker, fedt og proteiner. Og sukker, det er jo sådan nogle disaccharider, og for ost, så er det sådan hovedsageligt disacchariden laktose, som den består af. Og laktose, det er jo en disaccharid, som består af 2 monosaccarider, og det er så glukose og galaktose, og de er så bundet sammen med en eller anden binding. Fedtet, det er lipider, og igen, så med ost er der også en del af det, som hovedsageligt består af en bestemt type lipid, som er triglycerider. Og triglycerider, det er så et fedtstof. Og vi for 2 timer siden, der byggede vi et. Det består altså af 3 fedtsyrer, som ligesom er 3 lange arme, hvor du så har en hoved, og så 2, der hænger ned. Og de er så bundet sammen med esterbindinger. Altså bindinger mellem en alkohol og en carboxylsyre, som begge to har en OH-gruppe. Og så når du fraspalter et vandmolekyl, så får du en esterbinding. Hydrolyse hedder det også. Ja, og så er det sidst proteinerne. Og i mælk, så er der især 2 proteiner, man fokuserer på. Casein og valleprotein. Men for mælk, så er det sådan, at casein, det der fremkommer sådan cirka 4 gange mere end valleprotein. Så det er det, jeg starter med at fortælle om. Yes, og så har vi med om casein. Og mælk, det er jo tiltænkt nyfødte og unger. Så casein indeholder en masse uspecifikke proteiner, som ungerne eller børnene nu kan bruge til at omdanne til, hvad de nu skal bruge dem til. Man kan se på det lidt som stamceller og celler. Altså. Og så har det vi ved om casein, det er at vi ved ikke særlig meget om strukturen. Vi ved at den har en negativt ladet overflade, og at det har en kugleformet struktur, og så at vi kender aminorækkefølgerne. Men vi ved ikke særlig meget mere om det. De kan forekomme på mange forskellige måder inden for de her kugleformede strukturer. Og så indeholder det calciumkromat. Og calciumkromat, det giver den egenskab, at fordi casein det er skabt i vand, så kan du ikke, og vi ved fra vores forsøg med gluten, at vand er glad for at lave hydrogenbindinger med sidekæderne, hvilket deler proteinet op i kæderne. Og det stopper det her calciumkromat så at casein kan holde sammen i den her kugleform i vand. Man kan koagulere casein, fordi at det er følsom over for syre, og det er en enzym, der hedder renilase. Og det gør, at hvis du nu hælder syre i mælk, så syren den vinder ladningen i overfladen på casein, hvilket gør, at det sådan bliver klistret over for andre caseinkugler, i modsætning til hvad det var før, hvor det frastødte hinanden. Så det kommer sådan sammen. Og hvis du nu blander det op med, eller hvis du kommer i kontakt med renilase, så renilasen går ind og spalter bindingerne mellem aminosyren nummer 105 og aminosyren nummer 106, hvilket gør, at den bliver upolær. Casein bliver upolær og kommer til at gå sammen med andre caseinkugler rundt omkring fedt, vand og ioner. Ja, og det er så fordi, at de jo er upolære kugler, men vandet de er i, det er jo polært. Ja. Og så til sidst, så har vi lige lidt om valleproteiner, og det er altså bare enkelte proteiner,
Så det vil sige, de sidder ikke sammen. De er så opløst hver for sig i sådan en oftest gullig væske. Og de har nogle lidt andre kemiske egenskaber for casein. De kan godt tåle syre og renilase, som jo er det der enzym fra en kalvemave. Men til gengæld, så fordi de i modsætning til casein, så består de faktisk af alfa-helix og hydrogenbindinger. Så kan de ikke tåle opvarmning, for det ødelægger dem ligesom. Og så for eksempel når man laver risengrød, så får man det der hvide lag på bunden af gryden. Ja, I kan se vandet der, vallevandet ved osteproduktionen i gryden nederst.